Velkommen til Habush Babush part 2. Altså Habush Babush ind i busk part 2. Er du klar? Habush Babush Kontifanta ind i busk. Nå. Vi har lige prøvet at teste den, men og der var ret nemt med at ryge igennem. Hvad er det nu henne? Den her. Her. Hvor her? Kaster du tilbage med den igen? Ja. Så går jeg her på den her side. Er du klar? Habush Babush. Okay, er I klar? Så er det min tur til at lave Habush Babush Kontifanta ind i busk. Vi kører bare videre fra den. Nu er den ikke. Stur. Babush Kontifanta ind i busk. Jeg gør det igen. Lige stå nu. Den er... Nick, kig helt ned bagved. Nick, han skal den hele vejen derned. Nu kommer den tilbage. Ja. Babush Kontifanta ind i busk. Du missede. Du skal over hækken, Nick. Men lige, Nicolaj, han går lige forfra igen. Ja, er I klar? Han går lige forfra. Han kommer til at skyde over hækken. Babush Kontifanta ind i busk. Okay, tak fordi I gad se med på den her video. Ses i part 3.